Det var her. Nej, det var godt. Vil du købe nu? Kom nu. Nej, det koster simpelthen så mange penge. Ja, det kan jeg godt købe. Den koster 7 kroner. Jamen, det kan jeg ikke, fordi jeg skal købe det. Det kan ikke købe det. Ja, det er men det skal man ikke bruge til at kunne gøre det. Stjerne. Der kom lyset. Skin solen. Så dem der har vi ikke mere finder end der mødemyndigheden, som vi kan have. Nej, det er ikke sådan. Det er sådan en med en anden slags, vi har. Nej, det er skuder, vi har. Men sådan en med, vi kører helt ud. Det er her, vi har bombe, og vi har en lille motiv. Ja. Men vi kan ikke bruge den. Jeg var jo kigge på mig, hvis jeg ikke søster. Det gør jeg ikke. Du skal jo ind og købe. Hvor er det henne? Nå, hvad er det godt, du? Du er så dygtig. Ja. Tag nu tøj på. Flot. Så går de over broen. Hop. Hvorfor må jeg ikke, når jeg bare... Jeg må ikke engang tage på, hvis jeg ikke har tøj på. Og så snakker det så negativt til mig. Det kom med på filmen nu. Det der kan jeg ikke finde. Hov. Nu går du tilbage, Pelle.